velkommen til Wine Factory på tur. Det er jo første afsnit af vores første tur, vi vælger at filmatisere. Nemlig turen til Skrøbelev Gods på Langeland. Og der er vi på vej ned nu. Vi drøner hen over det fynske landskab, som man kan se herude. Masser af triste scener. Gold natur. Så det er godt, vi kan opveje lidt med lidt duello. Og det er det, jeg har i klasse lige nu. Noget, som jeg synes, der er rigtig interessant. Et italiensk produkt, Durello, hedder det. Og det er nede fra Veneto-området i Italien. Og det er altså for mit vedkommende noget af det tætteste, man kommer på champagne. Uden for champagne af. Og så når man kigger på prisen, 100 mand, så er det rigtig, rigtig godt køb. Et produkt, vi her på Wine Factory har været meget glade for og drukket rigtig meget. Man kan bare se farven, hvor lækker gylden er. Virkelig en lækker farve, flot farve. Smagen dejlig, sådan både fed kælder, og så alligevel sådan lidt frisk fersken over det. Rigtig spændende produkt, som jeg synes, der er rigtig spændende lige for tiden i vinverdenen. Alt det her med udforsk alternativ champagne. Champagne er jo nummer 1, men hvad er nummer 2, 3 og 4? Og hvor langt er de fra champagne? Rigtig spændende at beskæftige sig med. Så det var en lille kort intro til en forhåbentlig dejlig weekend, vi får hernede på Langeland, hvor der vil komme mange flere videoer. Skål!